Og det gør ikke noget, vi siger noget. Jeg tror ikke lige, du skal lige være... Okay. Du skulle da ikke være ham, mand! Hvad så det? Du skal gå lidt med lidt. Nej, vi skal bare lige nå at tage film. Ja. Fordi jeg skal også gå til Pasket. Hvor fanden er det henne? Jeg vil gerne se det, for lav mig lige. Underholdning videreoptager. Han lugter af suppe. Han lugter Pippin, af jeg synes, du skal skyde hans pik. Jeg synes, at du skal skyde hans pik. Nej, for helvede, nej. Han lugter af suppe. Han lugter af suppe. Han lugter af suppe. Han lugter af suppe. Hvad fanden sker der her? Han lugter af suppe. Han lugter af Hold kæft, det går hurtigt. Ja, det går sgu hurtigt, det her. Hold kæft, det går hurtigt, det her. Så nu er jeg på toppen af bakken. Jeg er rigtig glad. Han lugter af suppe. Han lugter af suppe. Han lugter af suppe. Jeg synes, du skal suge min pik. Jeg synes, du skal suge den. Jeg gider sgu da ikke suge din pik. Jo, du skal suge min pik nu. Ej, det vil jeg ikke, du vil. Han sagde, jeg skulle suge hans pik. Så nej, så Sam. Jeg synes altså også, du skal suge hans pik. Hold kæft, det går hurtigt, det her. Nu går det op. Hop lige hop. Det var... Jeg vil simpelthen pik. Hey, hvad Åh, for helvede. Eller, det kan godt lige lade være. Han skal suge hans pik. Hvor pik, mand. Se, nu er vi i spillet. Skal jeg sætte den på pause?